vi får nogle mål her i anden halvleg. Spillet var som en udmærket i første halvleg, men lige hvor vi dog manglede mål. Carlsen. Og Henning Jensen. Og pænligt hovedstød, det er Henning Jensen. Der er simpelthen ikke spillet mere end et par minutter af en halvleg. Her har de Charlton og en glimrende præcis aflevering. Læg så mærke til, hvordan Henning Jensen hætter, giver bolden, udnytter boldens medløb.